Det har været flere etager, Kate. Kælderen har været flere etager. Jeg har den ikke det? Jo. Det er da højt. Ja. Prøv at se, der er nogen, der sat sig ned i den kælder. Ja. Jo, der kælderen har været 2 eller 3 etager. Det er helt vildt. Det er helt skønt. Det kan ikke se flere. Jeg tror, det er en, der er glemt. Hvordan fanden kan man glemme sig? Ja. Jamen, der er en, der er glemt. Der er ikke lige nogen... Ja, det er farligt at sætte den der, hva'? Ja. Det er vildt nok så Nå, stort. skal du have din selfie-stand? Meget område, der er nedenunder. Ja, det er en selfie? 2 eller 3 etager. Nej, jeg skal jo ligeglad med mig selv. Eller kælderen. Jeg tror, det er Ja, noget men du kan også vende kameraet. Vende ud af med. Jeg tror simpelthen, det har været 3 etager. Kælderen. Jeg tænker, at kælderen 3